Jeg synes, der er lidt kedeligt herude på Blågård. Det ville være rart med lidt mere liv. Jeg æder med mit dødt, mand. Ej, ved du hvad? Jeg elsker guldfisk. Det ville være rart med nogle guldfisk herude. Så skal du sgu da gå ned til de studerendes råd. Det er der sådan nogen, der tager sig og sådan noget der. Ved du hvad? Det gør jeg. Høvding! Jeg har en fantastisk idé. Har du en fantastisk idé? Jeg synes, der skal være mere liv her på skolen. Skal der være mere liv på skolen? Ja, og 100 guldfisk. Og 100 guldfisk! Den klarer DSR. Bare vent.